Malene kommer! Nå, i dag der... jeg skal lige styr på de der patienter der. I dag, der skal vi lave det der bord, der står skævt. Nina, det kan simpelthen ikke være rigtigt. I er ved at være voksne mennesker, og så skal jeg komme over et lokale, hvor det flyder ud over det hele. Der ligger bøger på bordene og på det elevfrie skab, og det her er I ikke mere modne end det. Altså, og blomsterne, hvad er det for noget? Altså, det kan ikke være... Undskyld, vi kommer for sent. Ja, sæt det ned. Og blomsterne, det kan simpelthen ikke være rigtigt. Er det meningen, at de skal dø omkring mig? Alt dør jo omkring mig. Det kan simpelthen ikke være rigtigt, det her. Nu får I 2 minutter til at få styr på det her. Ja, i gang. Så skriver jeg lige et regnestykke til jer alle sammen. Så finder jeg lige facit af det. Bare gå i gang. Ja. Så, børnis, så er det tid til sang. Mens Simon, du har blodår. Og Gustav, du har sorte lår. Andrea, du er så pæn. Læs. Jeg har ikke tålmodighed i dag. Jeg har lige været over i 2. klasse i 2 timer, og de har bare snakket hele tiden. Nu må I lige tage sammen. Vi bliver kraftigt med i 9. klasse.